Jeg har nogle breve her, som jeg skal læse først. Brev 1, brev 2, brev 3 og så videre. Hej Søndergaard. Fordi du er min yndlingsstreamer, synes jeg, at du skulle have en masse gaver. Du er en inspiration for en masse unge mennesker og børn, og du gør det så godt. Bliv ved med at være dig. Når du har åbnet 7 pakker, skal du kigge på brev 2. Ej, kan vi få nogle hjerter i chatten? Ej, hvor er det sødt, actually. Ej, actually, det er røvsødt, det der, drenge. Shit, man. Tænk hvis han springer mig i luften nu efter det. Nej, han har pakket alt den. Ej, der er PC'en. Jeg kan mærke PC'en der. Jeg kan mærke PC'en, chat. Det er PC'en, det her. Er det ikke? Jo, det er PC'en. Der er no shot. Det går PC'en. It's real. Hvad det her sviskegrød? Hvad er det? Ej, det er flydende. Anden pakke, dreng. En god klassiker, dreng. En god klassiker. Chips, boys. Chips. Ej, nej, det er kondomer. Ej, nej. Ej, det er pocket pussy. Jeg kender sådan en. Ja. Julemand, dreng. Actually, dreng, det her er f***ing nice at have. Oh shit, det er brugt. Nej, den er brugt. Den er brugt, er den ikke? Nej, den er brugt. Nej, den er brugt, chat. Han ville jo legit have puttet den her op i numsen på sig selv, og nu sidder jeg sur på den. Vi ved det legit ikke. Vi rangerer hele tiden gaverne, og vi kan godt lige blive enige om, at den her, den tror jeg kommer til at være der i lang tid. Det virker til, at Sofie, hun også har fået en gave. Tænk, hvis han har stjålet alt det her. Jeg vil lige høre jer. Hvad er den bedste gave? Sokkerne eller julemandskoppen? Jeg er lidt i tvivl, to be honest. Det er jo juleaften, det her, dreng. Der er no way, jeg får ristet løg. Der er simpelthen no way, at der er en computer der endnu. Altså, ærligt. Altså, der er en stor ting, der ligner en computer, dreng. Men jeg er meget i tvivl. En julekalender. Ej, den er faktisk også varm, den her. Okay, nu til brevet, drenge. Brev nummer 2. Hej igen, Ralle. Nu ved jeg jo ikke lige, hvad du har åbnet indtil videre, men jeg håber, der har været noget, du kan bruge. Det bliver spændende, når vi til de 2 helt store ting i kassen. Når du har åbnet 14 pakker, skal du tage brev 3. Drenge, legit, han hyper selv. Han hyper det selv op, drenge. Ja, chat, jeg tror ikke, I forstår. Der er 21 gaver dernede. Jeg kan ikke vise det her på Twitch. Men værsgo, Sofie. Sig, hvad det er. Det slutter med O og starter med D. Tænd den. Den virker. Ærligt, jeg har faktisk altid overvejet, hvad det her coconut water smager af. Ej, vi laver lige en taste test nu. Oh, what the f***? Hvor smager det f***ing klamt, det der. Der er legit folk, der køber det her. Ej, hvor smager det dårligt. Det er den værste gave, jeg har fået indtil videre, dansk mand. What the f***? Det smager det lort. Juleskum, drenge. Det har jeg aldrig set, det her. Med salt karamelsmag. Nu sker der et eller andet her. Nu sker der et eller andet her, drenge. Kartofler. Vi tager en lidt lille en her. Nej, nice, dreng. Ærligt ikke? Det her, det er lige, hvad jeg har lyst til efter at drikke sådan en f***ing coconut vand. Den bedste bar, der findes. Swix bar. Jeg har lige indset, hvad den anden store gave er, drenge. Den f***ing skærm.
Skærm. Christmas cookies. Juleskum. Han er gået, han har været sådan der. Hvad f*** skal jeg købe? Jeg har ikke flere ting at købe. Nå, f*** det. Lad os tage noget mere juleskum. Sidste gave, drenge, og så åbner vi brev nummer 3. Hvad f*** er det her, bro? Vegan foot scrub. Jeg ved ikke om det er slik, eller om det er rigtigt noget, man kan bruge. Dude, hvad f*** er det? Oh my god, det dufter godt. Det smager af de der lys. Ad, jeg kommer til at bruge det her jo. Og nu åbner vi brev nummer 3, drenge. Nu er vi snart ved at være ved de helt store pakker. Hold kæft, det bliver sgu vildt. Håber du bliver glad. Inden du dykker videre ned i kassen og kigger på dine gaver, så skal du lige smide 5 fun facts om dig selv, og 3 facts du ikke ved om dig, når du har pakket alt ud, inklusiv de 2 store pakker, så kig på brev 4. I starter med 3 facts, I ikke ved om mig. Jeg sover i et lidt beskidt lagen lige nu. Det ved jeg ikke, om I ved om mig. Da jeg var 9 år, blev jeg mobbet for at spise McDonald's, efter jeg havde været til træning sammen med min mor. Ja, jeg har en bodycount på 223. 5 fun facts om dig selv. Hvad f***? Jeg går mærkeligt. Jeg har engang spillet competitivt Actum de Curve. Altså Curve Fever. Jeg er verdensmester i Nature of War. Jeg har engang været med til at programmere Club Penguin. Jeg har engang kysset med Niklas Danskmand, der har givet mig alt det her. Hvad siger vi? Klassikeren, drenge. 2-1 Milky Way. Jesus! En julemand! Dude, det her er cool. Ærligt, det er røvstilet, det her. Det beholder jeg på resten af livet. Marsbar, drenge. Der må være nogle Mars Enjoyers der lige før. Dude, jeg har fået f***ing kattefoder. Taste test. Tror du selv, jeg sidder og laver f***ing taste test nu? Okay, hvor meget f***ing juleskum findes der lige legit? Altså, hvad er f***ing det her? Chat, jeg tror også, I skal være ude i god tid, hvis I skal nå at have juleskummen inden jul. Han har købt det hele. Der er 2 gaver tilbage inden de 2 store drenge. Hey, dude, minimu mælkechokolade. Actually varmt jo. Det her er det tandpasta, tror jeg, chat. 200 IQ. 200 IQ, drenge. Der er faktisk en til her. Et ord, som man åbenbart ikke må udtale, fordi folk er helt amok. Men ja, her, nu kan I selv... Nu kan I selv sige det, ikke? Det tror jeg faktisk for det, drenge. Nu er der 2 gaver tilbage. Det er en bombe. Det er jo bare nøjeren sagt, det der. Det er jo legit bare nøjeren sagt, det der. Det er jo legit nøjeren, det der. Ærligt, jeg tror ikke... Jeg åbner den ikke. Skærmen er bare for sjov, så åbn den først og sig det for sjov. Okay, skærmen er for sjov, chat, hører jeg. Jeg ved ikke helt, hvordan en skærm kan være for sjov. Men lad os se. Men er det ikke den, jeg har? Eller hvad? Eller hvad? Chat, hvad er det her for en skærm? Er den hvor har den er brugt? Nej, men der er ikke nogen ledning med. Der er ikke nogen ledning til. Tror vi på, at jeg får en god computer? The Grand Final. En PC til 30.000 kroner, siger folk. Folk har gået i flere munter og tænkt, hvad fuck er det nu, han får? Hvis kabinettet er fyldt med juleskum, så går jeg helt amok. Rent mig legit, den f***ing var i stykker jo, hvis jeg bliver ved. Oh, jeg har ikke set lige, at jeg havde den her. Dead skull emoji. Er vi klar, chat? En PC, der kan afgøre de næste mange år streaming. Eller det kan blive en fiasko.
Jeg føler, jeg er med Mr. Beast video, kan I følge mig? Sådan der, du ved, jeg tager den forkerte mulighed, og sådan der, okay, here you go, here's $10,000. Altså, ha, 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 ha. Get trolled, Ralle. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Get trolled, Ralle. Ha, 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 ha. Ej! Efter du sendte Spækki, forhørte jeg mig lidt omkring, om vi kunne opgradere din, i stedet for at købe en helt ny. Så jeg har faktisk fået min nye arbejdsplads, parentes, organisation, til at sponsorere noget til din computer, så den performer bedre end dig på Lissandra. Så lort var din heller ikke, den mangler bare lige på ting, og så har du faktisk en flyvende computer. Tak fordi jeg måtte underholde dig og din stream. Håber du slutter master. Skud ud til Niklas Danskmand, der altså har underholdt os og streamen, drengen. Han har brugt det som skræt. Altså legit, prøv lige at se mit værelseslivet, drengen. Altså, mit fucking... Hvad er det her, drenge? Jeg kan legit ikke se mit tastatur. Men hallo, hvad fuck skal jeg så gøre med den her PC? Ruller op i tater med en svane flæs. Fuck de andre streamer, du ved, jeg er up next. Kropper hele timen, det er dagligt ass. På toppen af bordet kunne ikke overfælles. God aften for en alfa. Farmor på min skulder, og hun står og danser salsa. Kan I følge mig? Ridder navnlig spølger. Jeg er big boy, cracker shit, de andre ligner smølf.